Næste, det er live. Altså, jeg skal lige måtte lige godt skudt ham der. Jeg har lidt sceneskræk, så jeg vil gerne lige have min mænd op. Okay, mester. Vi stiller op som en gruppe. Det lyder godt. Jeg kan lide at bolde mig. Jeg kan lide at bolle hof. Jeg kan lide at bolde Ej, hvad er det cringe det her, det mener jeg. Du er elektrisk. Du giver mig støt, når jeg tænker på dig. Mark, jeg elsker dig. Jeg har altid drømt af det her. Elektrisk. Knald Mark i røven. Hallo, hvis jeg kommer videre, så får I et skin. Alt for cringe, guys. Please. Landing MLG Noob, du er den næste.